Hvert fjols kan tjekke en nummerplade. Hvis bare jeg havde et fjols ved hånden, der var opgaven voksen. Kanin, jeg har gjort alt, hvad du bad mig om. Du kan ikke holde mig hen for evigt. Ikke for evigt, for jeg har kun 36 timer til at opklare den her sag. Så kan du tjekke den nummerplade? Ved du hvad? Jeg kommer da lige i tanke om, at jeg har en god ven på motorkontoret. Flash er den hurtigste af dem derinde. Han kan tjekke den på 0,5. Det håber jeg. Det her er virkelig en kamp mod uret, og hvert minut tæller. Vent. Er de alle sammen dovendyr? Det her vil gå stærkt. Hvad siger du, at fordi han er et dovendyr, så kan han ikke være hurtig? Jeg troede, at alle Isotropolis skulle være lige, hvad de ville. Flash, flash, hurtig som en smash. Fedt at se dig, gamle dreng. Tak i lige måde. Hey, Flash, du skal lige hilse på min nye ven. Skatter, jeg har glemt, hvad du hedder. Betjent Judy Hobbs, ZPD. Hvordan går det? Det går faktisk da Fint. så godt, som det nu kan gå. Hvad Bare hæng på. kan jeg gøre Jo, jeg vil gerne have tjekket en for dig Jo, jeg vil gerne have i tjekket... dag? Jo, jeg vil gerne have tjekket en nummerplade. Det haster helt vildt meget. Selvfølgelig. Hvad er nummeret 29 på pladen? 29 THD 03. To. 9. THD 03. T. HD 03. H. D 03. D. 03. 0. 3. Hey, Flash, vil du høre en vits? Nej! Ja da. Okay. Hvad kalder man en kamel med 3 pukler? Det ved jeg ikke. Hvad kalder man en kamel Med 3 pukler. med 3 pukler? Gravid. Ha! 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 Ja, det var sjovt, det var sjovt. Men kan vi ikke nok koncentrere os om sagen? Hey. Hov, vent. Priscilla? Nej! Ja? Flash? Hvad kalder Nej. man En kamel med 3 en pukler. Gravid. Okay, fint. kamel Sjov vits. Gider med du ikke? 3 Hver Ja. Hurtigt. Så. Mange tak. Tony THD03. Arti. Den er registreret til Tundraby Limousinservice. En limo hentede Otterton, og limoen er i Tundraby. Vi skal til Tundraby. Super duper gammel dreng. Elsker dig. Skylder dig en tjeneste. Kom nu, vi må have sad en myldretid, når... Er det allerede